Hvem speaker herover? Jesper, hvor er Jesper? Kom så Jesper, kom nu Jesper. Jesper, 1, 2, det brænder, kom. Ind med dig. Hop, det er ligesom i bokseringen. Jesper, han er sådan en flot fyr. Nu skal I høre her. Jesper, han tager lige mikrofonen, så fortæller han lige lidt gængs omkring brandvæsenet. Værsgo. Tusind tak skal du have. Og vi er fra Benløse Frivillige Brandværn, og når man nu kigger på navnet brandværn, så tænker man, det er jo ikke brandvæsen, og det er fordi, vi er rent frivillige, og i og med, at vi er rent frivillige, så har vi egentlig taget vores rødder lidt i det sønderjyske, og det er årsagen til, at vi hedder brandværn. Vi holdt til i Benløse, og heroppe på Dyrkud, der har vi beredskabet under arrangementet her. Og det er også derfor, at vi tager vores enhed med ind. Det er den, der i beredskab, mens vi laver lidt øvelse herinde. Det, der kommer til at ske lige om lidt, det er, at vi har et køretøj, der har været et trafikuheld i. Der har vi sat en figurant ind i, som er kommet til skade. Og vi har så tilkaldt hjælp udefra. Og det er vores autosprøjte, der lander herovre. Den vil så foretage noget frigørelse. Når man snakker frigørelse, så snakker vi om, at vi allerførst skal have sikret vores skadested herude. Så det er det første af brandfolkene, de vil gøre. Vi får etableret noget sikring og noget overblik herover, og alle folk på køretøjet, de har et nummer, så de ved præcis, hvad det er, de skal lave. Så lige om lidt skulle vi gerne se, at der kommer en førstehjælper ud derovre fra, som også lige tager lidt kontakt til den tilskadekomne i køretøjet. Så vil vi få sikret køretøjet, lige så snart vi har etableret nogle arbejdsområder herude. Nu kommer der stabiliseringsklodser under køretøjet. Det er til, når de begynder at klippe på køretøjet, så ikke at det begynder at flytte sig, eller at vi får ustabilitet til den tilskadekomne ind i køretøjet. Der bliver også etableret nogle depoter rundt om køretøjet. Der bliver etableret et værktøjsdepot, hvor vi opmagasinerer alt det værktøj, vi skal bruge i forbindelse med frigørelsen. Der bliver etableret et affaldsdepot, og det er et sted, hvor vi lægger alt det, vi klipper af bilen, som sandsynligvis bliver til en cabriolet, inden at vi er færdige. Sidst men ikke mindst, så bliver der også etableret et mandskabsdepot, og det har vi ofte over bag køretøjet. I øjeblikket der er de ved at klargøre det hydrauliske værktøj, som de skal klippe med. Som sagt, så skal vi have sikret køretøjet, at der ikke sker yderligere skade, eller at køretøjet det kan begynde at køre, bryde i brand eller andre ting. Så der er trukket en sikringsslange ud, og det er netop for at sikre, hvis der kunne gå ind i køretøjet, så kan vi påbegynde noget slukning derovre. Ham, som har sikringsslangen, han har også iført et røgdykkerapparat og har en maske rundt om halsen, som han lige kan trække på, hvis der skulle begynde at komme røgudvikling. Så vil de påbegynde at skabe noget adgang til motorrummet for at kunne få klippet batteripolerne. Det gør de ved hjælp af noget, der hedder en spreder, og det er et ret kraftigt hydraulisk værktøj. Det arbejder med 700 bars tryk, så det er rigtig voldsomme kræfter, der ligger bag det her værktøj. Det bevirker også, at vi netop kan klippe hul, og vi kan arbejde på sådan noget køretøjer, som det vi ser herovre. Når man skal frigøre fra køretøjer, så er der jo ikke to biler, der er ens, og nogle er mere genstridige end andre, men det lader til, at det går egentlig rigtig godt at få åbnet op til motorklappen. Når motorklappen så er blevet åbnet, så får man adgang ned til batteriet, og vi kan få klippet batteripolen, sådan så vi sætter noget af sikkerhedsudstyret ud af drift på køretøjet, sådan så airbags og deslige det ikke vil blive udløst. Efter vi ligesom har fået styr på det, så vil vi under normale foranstaltninger have punkteret dækkene på køretøjet. Det gør vi ikke, da det gør det lidt nemmere at transportere det væk efterfølgende. Men vi har jo som sagt en tilskadekommen person inde i køretøjet. Så det næste vi ved, det er vi jo egentlig gerne ind til den her person. Og vi vil også gerne undgå, når vi klipper, at alt det her glas, det kommer rundt alle vejen. Så derfor så vil vi gerne slå alle ruderne i stykker, således at vi ligesom har styr på noget af glasset. Vi får lige kontakt til den tilskadekomne derinde og siger, ja, så tog vi den ene rude, og vi tager den næste rude. Og ruderne, jamen, de går meget nemt i stykker, når vi bruger en lille automatkørner. Når
når vi har fået etableret det, så er vores førstehjælper ved at gøre klar med noget afskærmning ind til den tilskadekommende, så vi lige kan pakke en smule ind. For herefter vil vi godt skabe noget adgang, således at vi kan få førstehjælperen ind og sidde bag den tilskadekommende, eventuelt holde nakke og hoved og sørge for, at vi ikke pådrager yderligere skader. Mens de lige får dækket af og gør klar til at kunne åbne bagdøren over i køretøjet, så førstehjælperen kan komme ind, så kan I lige rette blikket over mod det lille bitte køretøj, vores HSE, der holder derovre. Det er de 2 personer, der står lidt på afstand. Det er dem, der holder vagten, mens vi klipper og leger lidt ind på pladsen. Så står de klar, hvis der skulle være uheldig episode eller andet på pladsen her. Så er det dem, der vil køre afsted på den med vores lille UAPS-enhed, som i øvrigt er eldrevet og ganske stille og lydløs, når den kører rundt. Og de påbegynder nu at prøve at få åbnet døren. Forsøger at komme ned i siden og se, om de kan få klemt den, sådan så de kan få sprederen ind i kanten og lukke døren op. Værktøjet, de arbejder med, det er som sagt hydraulisk, og det er ret tungt at stå med. Så en af de ting, hvor man synes, det er meget uretfærdigt at svede, det er, når man står og laver frigørelsesarbejde, og sveden den drypper en ned i panden. Det er rigtig, rigtig uretfærdigt. Når vi har med trafikuheld eller andet at gøre, så snakker man også lidt om, at vi har en gylden periode. Det vil sige, det er det tidsrum fra vi lander derude, at vi har uheldet, og så til beredskabet er fremme, og egentlig til, at den tilskadekommende er bragt ud eller ind på et hospital til behandling. Det er den her gyldne periode, hvor man først snakkede om, at den var en time. Så skal vi agere hurtigt, for som I kan se, så tager det tid at frigøre. Det er en stille og rolig kontrolleret frigørelse, vi laver, og det er med henblik på, at den tilskadekommende skal have det bedst muligt under de bedste vilkår. Hvis situationen af den tilskadekommende forværres, så kan vi gå over og lave det, der hedder en øjeblikkelig frigørelse, hvilket går ud på, at så skal den tilskadekommende tages hurtigst muligt ud af køretøjet. Og det lader til, at de forsøger at få døren taget helt af, og så skulle den jo efterfølgende så gerne kunne komme over i vores affaldsdepot for afklippede ting fra køretøjet. Vores sikringsmand, som står derovre med apparatet på, han udover at have med slangen at gøre, så holder han også konstant øje med køretøjet, at stabiliteten den er ok på det. Der ikke er noget, der ændrer sig eller forværres i billedet over, så er det hans opgave at gribe ind i forhold til det. Og mens de kæmper og klipper lidt, så var døren af der. Så en af de ting, man jo skal være opmærksom på køretøjer, det er, at de er udstyret med en masse sikkerhedsudstyr, såsom airbags og forskellige ting. Og dem er vi nødt til at være opmærksom på, når vi klipper, så ikke vi får klippet ind i airbags og alt muligt andet, der kan udgøre en fare for til dels den tilskadekommende, men også for det personel, som nu arbejder på køretøjet. Vi har nu fået førstehjælperen ind, som sidder og passer på den tilskadekommende, og vi begynder så at gøre klar til at kunne eventuelt lave et tagvip, sådan så at vi kan løfte taget af bilen, og vi får endnu mere plads til den tilskadekommende. Mens de lader værktøjet arbejde derovre foran, så kan jeg jo kort fortælle en lille smule om Benløse Frivillige Brandværn. Vi holder til ved Ringsted, nærmere betalende Benløse, og vi er egentlig oprettet som en forening. Det vil sige, at alt er frivilligt, alle vores folk de er ulønnede. Vi er cirka 45 medlemmer dernede. Vi har en gren af os, der er ungdomsbrandfolk, som har undervisning hver torsdag aften, og vores indsatshold, som er dem, der er med heroppe i dag, de kører undervisning hver tirsdag aften, så det er den måde, at de holder deres beredskab og vedligeholder deres uddannelser på. Uddannelserne, vi har, er nøjagtigt de samme, som man har andre steder rundt i beredskaberne, så det er fuldstændig ens.
Så skulle der være nogle små lystige barnlige sjæle, som skulle have lyst til at prøve kræfter med at blive ungdomsbrandmænd, så kan I gå ind på www.bfbv.dk og kigge lidt på, hvornår vi har optagelse for ungdomsbrandfolk. Og skulle man være bidt af at være endnu mindre, så har vi faktisk også et hold for minibrandfolk, som er vores ganske små størrelser for 5 år og op efter, som har en øveaften eller en øvedag en gang om måneden i et par timer, hvor de lærer elementær brandbekæmpelse og lidt førstehjælp. Nu bliver der klippet rundt i stolperne på køretøjet, og dem kalder man sådan sjovt nok for noget A og noget B og noget C-stolper. Og det er for, at vi gør klar til at kunne lave det her tagløft. Så efterhånden, som vi har fået klippet alle stolperne rundt, så skulle planen være, at vi kan få lavet et tagløft og vippe taget op foran, for at skabe god plads, så vi kan få den til skadekommende ud efterfølgende. Nu gør der så også i gang med noget line, og linen den er betænkt til, at den skal sættes fast op på taget, når vi vipper det, sådan så når vi har fået vippet det baglæns, altså kommer det ikke tilbage og rammer enten den tilskadekommende eller nogle af vores brandfolk herude. Igen så er sikkerhed noget af det, der er vigtigt at have i fokus i forbindelse med det her, vi laver. Så er det vist ved at være den sidste side derovre, der mangler at blive klippet på med den hydrauliske saks. Som sagt, så er det 2 værktøjer, der er lagt ud til det, de arbejder med her. Det første, det var en spreder, der netop kan sprede og løfte ting til siden. Og saksen herovre, den kan klippe utrolig mange ting. Det eneste, man skal være opmærksom på ved brug af saksen, det er, at man ikke klipper i hærdede ting. Og nu står og tænker, kunne man arbejde hurtigere? Kunne man måske nok, men man står med 2 værktøjer og sikkerhed til at arbejde sammen med om det tid tager og øvelse, som sagt mester, men man kan nok med meget hurtigere. Ja, der er sådan noget traktor eller noget. Taget er blevet klippet foran i nogle taktiske klip, således at vi skulle kunne åbne uden, og så helt op foran. Så vi kan få det til skadekommende ud, og vi har endnu en dør, der sidder over i førersiden, og vi har også en stolpe, der er sådan lidt i vejen, og vi kan tage den skadekommende ud. Så det er de 2 sidste ting, vi kan gøre.
žmogų traukia lauką. Traukia žmogų lauką. Rodo, kaip traukia žmogų lauką, gal avarija buvo. Taip mašina dyzlo turi kaip traukia. Bet čia tikrai. Tikrai, nu, netikrai. Sidste, så vil jeg sige, at vi er på pladsen her. Det ligger ikke noget, der er skab. Čia gaisrininkai pavarė, tik atvažiuoja zupara, tai pamatė žmogų bando išleisti. Būna įstringa žmogų. Tai gali sėdi žmogų, šalma. Uždeda šalmą. Netikras, bet atrodo kaip iš tikrųjų būna. Ką jie iš tikrųjų turi daryti. Taip? Taip, bet žinau, kad netikras vaikas. Og jeg tror, det vil være så langt, at vi begynder på det. Vi skal komme ud. Normalt så vil der så være en ambulance frem også for altså en tæt sikkerhed. Hvor er det jo fejl? Så det efter det. Og jeg tror, det sidste, vi gør nu, det er, at vi tager døren